Velkommen til Marks Mad & Køkken. I dag skal vi lave chili con carne, og det jeg glæder mig til at vise jer alle sammen. Vi skal først lige gennemgå chili con carnes mest basale ting. Groft hakkede tomater med lidt hvidløg, gode kidneybønner, og de er selvfølgelig økologiske. Alt andet det går dobbelt koncentreret tomatpuré, mixed chili, hakket oksekød, markenes til så lidt. Det er lidt gæld. Friske økologiske løg, ris selvfølgelig, baguette, salt, peber, olivenolie. Vi har helt smidt ud. Og det er det. Så er man klar til at lave måske årets chili con carne. Det første vi skal gøre i chili con carne, det er at hakke nogle løg. De skal finhakkes. Og det kunne man jo godt bruge masser af tid på. Det er sgu for besværligt de fleste gange. Så vi smider det sgu bare i blenderen i stedet. Næste skridt i vores chili con carne, det er selvfølgelig chili. Og vi skal først lige have kernerne ud af chilien, ellers så bliver den fandme forstærket. Vi sætter lige vandet over til ris først. Så går vi ellers i gang med at bruge kød. Vi skal have brugt noget kød. Kommer kød lige her. Jeg tilsætter lige lidt salt og peber selvfølgelig. Skide godt. Vi skal have tilsat nogle af de her hakket løg. Smid det bare ned i kødet. Det er lige det. Det kan jeg godt lide. Det er lækkert det her. Baguette, fly, skal i ovnen. Ja. Det bliver på 200 grader selvfølgelig. Det er fly. Så jeg er nu klar til at tilsætte de store ingredienser. Kidneybønner. Og 2 grader. Yes, flåede tomater med lidt hvidløg i. Til sidst, vores hakkede chili. Starter med halvbenet, så smager vi selvfølgelig sushi. Køres rundt. Ja. Godt, men det kan godt bruge et lille skvat salt, peber og noget paprika. Det er nødvendigt. Så kommer de risen i. Og det er selvfølgelig en amatør, der tager de ris, ikke? Så er flytende færdige. Med den del af jobbet, du skal lave. Så er kødet lige ved at være der. Så er der kun tilbage og anrette det. Ja, det ser jo meget godt ud. Så skal kødet på. Okay. Så er vi sgu klar. Bon appetit, som man siger.